Jo alle sammen, velkommen til endnu en episode af vores Liverpool karriereserie, 4. episode, og vi er nu færdige med sæson 1. Og sæsonen gik egentlig, synes jeg, sådan ganske udmærket. Vi leverede nogle lidt kritiske resultater på nogle tidspunkter, men alt i alt så i ligaen, der blev det altså til en anden plads, på trods af nogle hårde nederlag, både på hjemmebane, på udebane, og så nogle hårde uafgjorte selvfølgelig. Og i Champions League, der synes jeg faktisk, vi gjorde det rigtig, rigtig godt. Vi slog både Marseille ud, vi slog Real Madrid ud, og i finalen, der stod vi altså over for Atletico Madrid. Og selvom vi lavede comeback i det 85. minut, Cody Gakpo, der scorede til 1-1, så er der altså ikke meget værre end at indkassere et mål i 92. minut i Champions League-finalen og derefter tabe. Og det får os frem til, at hvis I kigger op i venstre hjørne, så kan I altså se, at vi har en tommelfinger nedad. Og det er selvfølgelig fordi, at der er ekstremt høje forventninger til Liverpool i det her spil, hvor at der står, at de vigtigste målsætninger, det er at vinde Champions League og vinde Premier League. Og det gjorde vi ikke. Det blev til 2 andenpladser. Derudover så skulle vi have 12 sejre på hjemmebane i ligaen. Der fik vi 11, hvilket heller ikke er særlig godt. Så helt generelt med de her mål, der ser det ikke så godt ud. Men jeg håber da på at få lov til at forsøge en sæson mere. Hvis vi går ind og kigger på truppen i forhold til sådan statistikker og sådan noget, det er da altid sjovt at se. Så vi ser, Darwin Nunes, han lavede altså 38 målinvolveringer i sin 46 kamp. Diaz lavede 21 mål, Gakpo 20, Musiala fra midtbanen med 13-13 og Szoboszlai med 10-11. Og så skal der selvfølgelig bygges videre på det her hold. Jeg synes, vi skal ud og hente nogle sådan lidt, hvad skal man sige, bedre spillere, end det jeg egentlig endte med at få ind, i hvert fald på kanterne. Jeg sidder og kigger på en Jadon Sancho, som jeg er lidt skuffet over. 6 mål, 4 assist. En mand, jeg tror, jeg kan få gode penge for. Michael Olise er nok heller ikke helt tilfreds med ham. Jeg vil altså gerne have nogle bedre kantspillere. Derudover så har vi nogle spillere, der er ved at være op i alderen. En mand som Joe Gomez, som vi kommer til at prøve at sælge. Og så selvfølgelig Nathaniel Phillips. Og så er der bare mange af de her spillere, der kommer tilbage fra leje, fra udlån, som heller ikke bliver gode nok, som jeg lige så godt kan, ja, stille og roligt skille mig af med. Jeg skal jo prøve at samle en trup, som jeg mener er ung selvfølgelig og god nok til at vinde både Premier League og Champions League år efter år. Så nu kommer vi altså til transfervinduet, sommertransfervinduet, så lad os se, hvad vi kan gøre med holdet der. Første salg er allerede gjort. 3,5 millioner Nathaniel Phillips til Galatasaray, og jeg ved ikke, hvorfor det hedder dårlig forhandling. Vi kunne have fået 1 million euro mere. Okay, det overlever jeg nok. Okay, så er det spændende nu, vurdering af sæsonen. Det kan næppe komme som stor overraskelse for dig, at vi ikke er helt tilfredse med klubens resultater. Det var en række målsætninger, der ikke blev opfyldt. Derfor må vi sige at have underpræsteret både på og uden for banen. Vi havde håbet på større engagement og bedre resultater fra dig. Når det så er sagt, synes vi, du fortjener endnu en chance. Okay, jeg var blevet lidt skuffet, hvis jeg var blevet fyret her. Jeg synes selvfølgelig, vi skulle have en sæson 2. Jeg føler også, jeg kan gøre holdet endnu bedre, men jeg mangler altså nogle gode kantspillere også. Jeg ved, Olise, ingen tvivl om, det vil være en god signing i virkeligheden. Top, top talent. Sancho, det vil selvfølgelig aldrig komme til at ske, fordi han spiller i United. Men hvem der er god lige at hente i FIFA karrieremode, og hvor jeg synes, det også samtidig er lidt realistisk, det ved jeg ikke helt. Hold da, maglekavle. 365 millioner euro har vi at fyre af på transfers. Okay. Og plus at vi får bud ind på nogle af de store spillere her. Jeg tror vi skal lave nogle ret store transfers. Så siger vi sgu farvel til Michael Olise. Det var en kort fornøjelse. Nu er han i Spurs, og vi hiver 43 millioner ind på kontoen. Det blev også til et salg. Sepp Vandenberg er fortid i klubben. 4,6 millioner. Let's go. Og Fabio Carvalho bliver også udlejet til Inter. Jeg tror desværre vi har alt for mange midtbanespillere til at, ja, Curtis Jones, Harvey Elliott, Carvalho, nogle af dem jeg egentlig er ret glad for. Ja, nogle af dem skal ud. Så siger vi sgu også farvel til Joe Gomez. Og det er altså noget af en klub han skal til. Det må man bare sige. Han bliver nemlig solgt til Real Madrid for 31 millioner euro. Prøv lige at overveje, jeg tror vi er oppe på over 400 millioner euro nu. Og jeg har en lille idé om hvad vi skal bruge det på. Så lad os komme i gang med det. Så skete det, venner. Der er en ny mand i klubben. Og det er jo ikke fordi at vi ikke har nok midtbanespillere. Men vores ønske signing, drømme signingen i Liverpool, som desværre nok ikke kommer til at ske lige forløbig i virkeligheden. Jude Bellingham er blevet hentet ind fra Dortmund. 122 millioner, hvad siger de til det? En B'er, det tager vi 100%. Altså kommer til at være klart den bedste midtbanespiller i truppen. Og ham, Musiala, Szoboszlai, vi har stadig Caicedo, vi har Lavia, alt muligt. Det kommer til at se rigtig godt ud. Og nu kan det snart ikke blive meget vildere, gutter. En af de allerstørste signings, jeg kan forestille mig, der overhovedet kan laves i FIFA karriere mode. Bukayo Saka er simpelthen blevet hentet ind fra Arsenal for 146 millioner euro. Vi slår alle transferrekorder i hele verden, og det er jeg ligeglad med, fordi det er et spil, så det kan vi leve med. Vores nye startende højrekant, Bukayo Saka. Så lykkes det os at komme af med Jadon Sancho også, hvilket igen betyder, at vi er nede på et meget lavt antal offensive spillere, men jeg føler, at dem vi har, det er de helt rigtige. 58 millioner hiver vi for Jadon Sancho til Chelsea.
Vi får D. Kunne nok godt have fået lidt flere penge for det, men ja, nu sidder vi her alligevel. Så lad os se. Hurtig simulering. Første kamp mod Atalanta, og der bliver det til en 4-1 sejr. Darwin med 3 kasser, plus et brændt straffespark åbenbart, og så Saka med en enkelt. Så er vi ligesom i gang. Når det blev til en sejr i den her opvarmningsturnering, Asian Elite Cup, derfor har vi fået 6,1 millioner. Darwin Nunes lavede 7 kasser i 3 kampe, Saka med 2, og ja, vi fjernede alle modstand, sådan er det. Og her der siger vi altså farvel til Jacob Ramsey, men heldigvis kun for en kort stund, fordi han skal nemlig til Manchester City på leje i 12 måneder, synes jeg virker som et rigtig godt lejemål, så længe de bruger ham, så jeg er egentlig tilfreds. Og generelt så er vi bare ved at kigge efter nogle gode lejemål til en del af vores spillere, vil jeg sige, fordi at ja, vi har en kæmpe trup lige nu, og der er mange af de her unge spillere, som jeg prøver at sælge, som ikke rigtig bliver solgt lige nu. Calvin Ramsey, en af vores højrebacks, er også blevet lejet ud. Det betyder altså, at jeg beholder Connor Bradley i truppen, og så kan Calvin Ramsey, han kan altså lige komme ud og få et lille lejeophold. Anderson Arroyo, jeg har ingen idé om, hvem ham er, men ham har vi altså også solgt. Så siger vi endnu en gang farvel til Alfie Devine, et lille lejeophold på 12 måneder til Elche. Så siger vi også farvel til vores unge stjerneskud, Kay Cunningham, som altså også smutter på leje i et års tid til FC Porto, og jeg tror også, at vi har Stefan Bajsetic, som herinde sæsonstart også får lov til at smutte afsted. Faktisk ham, jeg har bag på min nye Liverpool-trøje her. Og her siger vi altså farvel til Stefan Bajsetic. 12 måneder afsted til Benfica. Vi har altså et godt samarbejde med de der portugisiske klubber, synes jeg. Og det her, det bliver holdopstilling til første sæsonkamp, og den tænker jeg selvfølgelig, vi skal se med på, fordi altså, nu har vi altså nogle nye spillere. Bellingham, Bukayo Saka, vi har et fuldstændig sindssygt hold. Hvis vi bare simulerede i 2 år, og bare havde det her hold om 2 år, så tror jeg, at vi ville vinde alt, fordi vi har altså nogle sindssygt gode unge spillere. Så lad os håbe, vi også kan komme godt fra start af i Premier League. Det må være målet i år, at vi skal vinde den. Forhåbentlig også slå langt i Champions League. Vi, ja, anden plads sidste år. Det er jo sådan lidt, lidt tilfældigt en lille smule, hvordan det ender. Bellingham har altså fået nummer 7 på holdet, og vi har allerede haft 3 store chancer efter blot hvad? 7 minutter, så det ser rigtig, rigtig godt ud. Forhåbentlig kan Luis Diaz og Darwin også fortsætte det, de gjorde sidste sæson, hvor de spillede rigtig godt. Lidt synd for Gakpo, at han lige pludselig er på bænken nu, men sådan er det jo engang. Ellers så er det altså Szoboszlai, der er blevet offret i startopstillingen i forhold til Bellingham. Szoboszlai er den, der er dårligst lige nu, så ja, så må vi jo tage det med også, selvom han også spillede en god sæson sidste år. Men kan vide, hvad Watford de har kommet med? Det finder vi måske ud af her. De har Caio Jorge, som hvis man ikke kender ham, så er en rigtig god fodboldmanager. De har en, der hedder Pepe. Det ved jeg ikke, om det er ham fra Porto. Det tror jeg måske. Og der scorer vi altså sæsonens første mål. Jamal Musiala, som er blevet rykket lidt længere frem på banen. Jeg har lige været inde og tage hans position og rykke den lidt op, så han spiller camp i stedet for CM. Som forhåbentlig gør, at han kan komme lidt mere, blive lidt mere målfarlig i den her sæson. Også selvom han lavede 13 mål og 13 assist i sidste sæson. Så det kunne jeg altså godt tænke mig, at det blev endnu bedre. Måske 20 assist. Jeg ved ikke, om det er for meget at håbe på, men det synes jeg i hvert fald, det ville være sindssygt, hvis vi nåede dertil. Watford i angreb her. Hvad har de? Nummer 39, Kayembe hedder han simpelthen. Det lyder noget, som Viborg kunne finde på at stille med i forsvaret. Der tænker jeg selvfølgelig på Anjembe. Kom nu, lad os lige få afgjort den her kamp. Vi har altså, ja, kommer til at have en travl sæson igen. Jeg går efter at vinde alle 4 turneringer, jeg er med i. Så simpelt kan det siges. Darwin Nunes kommer han igennem her, og det gør han altså ikke. Og til gengæld så har vi kun en, og der er han, Darwin Nunes, 2-0, let's go. Til gengæld så har vi kun to, eller en offensiv spiller på bænken, og det er faktisk Gakpo. Han er vores reserve på alle de offensive positioner i den her sæson. Og så har vi Harvey Elliott, som jeg har valgt at beholde i klubben, netop fordi han kan spille den her højre kant. Så har jeg 5 spillere til de offensive positioner, det synes jeg egentlig, det er ganske udmærket. Også i forhold til at skulle rotere og sådan noget. Vi har stadig nogle af de helt unge, der så også stadig er i truppen, Ben Doak og sådan nogen. Så der skal nok være masser af spilletid til alle, satser vi i hvert fald en lille smule på. Lad os se, kan vi for eksempel Bukayo Saka afsted? Lidt skørt, det ikke er Saka, der har fået nummer 7. Men her der scorer han i hvert fald sit første officielle Liverpool-mål. Bukayo Saka til 3-0. Altid godt at starte ud med en flot, flot udsejr. Nu skal jeg selvfølgelig passe på, at jeg ikke jinxer noget, men det er jo godt lignende, at den er på vej til at gå hjem den her, og nu er vi også snart i den 60. minut, så er det måske tid til at lave nogle substitutions. Vi kan godt forestille os, et clean sheet ville være lækkert at få. Lad os bare skifte hele holdet ud. Lavia ind i stedet for Caicedo, Jones i stedet for Bellingham, og Szoboszlai ind i stedet for Musiala. Så skal vi selvfølgelig have Inacio ind i stedet for Guardiol, og til sidst Gakpo. Hvor skal du hen? Højre, venstre, midt. Du kan spille det hele jo. Nunes har scoret, så han får lov til at komme op på toppen. Så lad os se, om vi kan få nogle udskiftninger lige om lidt, og de forhåbentlig også kan, ja, gøre en forskel. Det håber man jo altid på, men først Jamal
Musiala, vores 10'er, som nu laver sin anden scoring kamp. Jeg har faktisk ikke tjekket sådan, om han lavede assist til nogle af målene. Det må jeg indrømme. Det er noget, jeg ikke lige at tjekke. Men Trent, han er altså blevet 88 rated. Han er altså absurd god lige nu. Gakpo finder Luis Diaz, en mand, der ikke er kommet på tavlen. Mindre skade til Luis Diaz, får vi at vide. Åh nej, så kan det være, at Gakpo han allerede skal ind i startopstillingen fra næste kamp af. Og også en afslutning her allerede. Et hjørnespark, dem scorer man ikke så mange af, skulle jeg til at sige. Og så er vi faktisk tæt på at score der. Men igen, man scorer ikke så mange af dem. Øj, jeg ved ikke, hvem det er det her. Nummer 8, det er Szoboszlai, tror jeg. Og han scorer til 5-0. Så selv indskifterne er altså også... jeg har lige bidt mærke i, Donnarumma, han spiller 6,2. Han har knap nok rørt bolden i kampen. Øj, og der laver han redning. 6,3 kommer han op på klasse. Kun er til også 6,7. Det er altså ikke meget forsvaret efter at lave i den kamp her. Og det ligner da også, at vi tager et clean sheet. Kan vi lige nå at få et angreb mere? Luis Diaz har altså ikke scoret i kampen. Øj, Szoboszlai til Gakpo. 6-0 skulle det være blevet, men det bliver det altså ikke. Den bliver sparket kort her. Luis Diaz, skal han gøre det selv? Ah, der er altså for... Eller hvad? Nej, 6-0. Bum, Curtis Jones er alle mand, der også er kommet ind og lige laver et kasse efter hans udleje til Newcastle sidste sæson. Fremragende. 6-0 sejr på udebane første kamp. Det kunne ikke blive meget bedre. Så siger vi farvel til en af vores egne drenge, Tyler Morton. Han er solgt til Gent i Belgien. 3,3 mil. Okay, Arsenal uden Saka skaber altså lidt problemer på Anfield. 2-2. Gonzalez, der scorer. Hvem Gonzalez er det? Det ved jeg ikke. Arsenal har altså brugt Saka-pengene på Montiel, Tapsorba, Eder Militao, Brozovic og så Gonzalez. Jeg kan vide, om det er ham fra Fiorentina. Guardiol og Saka kommer altså på tavlen for os. Og Manchester City, de bliver altså ved med at byde på Luis Diaz. Og jeg siger bare, det kommer ikke til at ske. Jo, giv os Haaland i bytte, så kan vi snakke om det. Hvad i alverden alt, der foregår? Juventus har budt på Ibrahima Konaté, og de vil give os Kramaric oveni. Altså, Kramaric er jo en legende herinde på kanalen. Men nej tak, og Trent Alexander-Arnold. Real Madrid har budt Rodrigo plus 23 millioner. Jamen, prøv at høre. Det kommer ikke til at ske. Til gengæld ret sjovt, synes jeg, i det her karrieremode. Man oplever det ikke så tit i footballmanager, synes jeg, men at der er så mange byttehandler, det kan jeg sgu egentlig meget godt lide. Det synes jeg er sjovt. 1-1 på udebane mod Nottingham Forest, som før den her kamp havde 0 point. Det er altså ikke særlig godt. Kun er til på tavlen. Så er det altså transfer deadline tid, og det bliver det sidste i den her episode. Vi skal selvfølgelig kigge på holdet bagefter truppen, hvordan den ser ud. Igen, Manchester City. Nej, det er Manchester United simpelthen. Hvem vil de byde? Diego Dalot? Jamen prøv at høre. Elendige bud. Jeg kommer heller ikke til at lege Conor Bradley ud, for han er altså min reserve højreback i den her sæson. Og jeg har ikke lige nogen i tankerne, som jeg tænker, ham vil jeg hellere have, agtigt. Eller jo, måske. Men ikke lige nogen, som jeg gider at gå ud og bruge penge på. Når man nu har et talent for egen ungdomsafdeling, så skal man selvfølgelig bruge dem. Men spændende, om der kommer til at ske noget. Vi har stadig en del spillere på transferlisten, som ikke er blevet solgt endnu. Heldigvis de to eneste, der sådan overskred vores aldersregel, Joe Gomez og Nat Phillips, de er altså blevet solgt. Så resten af dem, jeg har til salg, det er altså sådan en som Clarkson her, Leighton Clarkson fra Ungdomsakademiet, som måske kommer afsted nu. Og United byder 81 millioner på Konaté. Det kommer altså heller ikke til at ske. Mit forsvar er samlet så så flot. 4 timer tilbage nu. Dewsbury Hall skifter til Gladbach. Det er alligevel et lidt skørt move. Carrasco til Bayern München. Okay. Ja, så har man set det med. Men der er bare mange af dem her, hvor at mine ungdomsspillere ikke kan blive, hvad skal man sige, enige med nogle nye klubber. Hvad skal jeg bruge en 28-årig Francisco Ramos med en værdi på 1 million euro til? Undskyld, jeg spørger. Det er bare sådan lidt disrespekt. Det svarer til beskrydslingen. De skrev til Liverpool, om vi kunne få Bajsetis, og så fik de mig. Altså, det ville være noget i den stil. Nuno Mendes til PSG, der vil de byde Mancini. Ej, jeg kan altså. Man burde lave et save med en eller anden stor klub, hvor at man skal sætte alle spillere på transferlisten, og man skal sige ja til alle byttehandlere, og så se, hvilket hold man ender ud i. Det kunne seriøst være grineren. Comitio, bliver han den sidste, vi får sendt afsted? Det er til Napoli, som byder 1,9. Det er lige præcis hans markedspris. Det bliver bestyrelsen nok ikke så glad for, men lad os se, om han når at forlade klubben. Det finder vi ud af nu. Det tror jeg desværre ikke, han gør. Men det vil jeg altså sige, nu skal I bare se, hvordan truppen den ser ud. Hvis vi går ind på holdstyring, så kan jeg altså se, at det her det er min umiddelbart bedste startelver med Donnarumma på kassen. Trent, Konaté, Guardiola, Mendes i forsvaret, Caicedo, Bellingham, Musiala på midtbanen, Luis Diaz, Darwin Nunes og Saka op foran. Så har vi på bænken, der har vi Szoboszlai, Jones, K,
Kelleher, Inacio, Lavia, Gakpo og Aignori. Så på reserverne, der har vi Scalvini, som er med Italien på landsholdet. Vi har Conor Bradley, vores reservehøjrebak. Vi har Ben Doak blandt andet. Og den sidste relevante er Harvey Elliott, som I kan se her. Resten har faktisk været til salg. Og ja, det kunne godt være, at jeg skulle kigge efter et halvt års udleje til resten her, når vi når til januar. Men det var i hvert fald alt for episode 4, venner. Så tusind tak, fordi I har set med. Jeg håber, I har nydt videoen. Hvis I skulle have lyst, så prøv lige at predict ned i kommentarfeltet, hvordan I tror, det går i den her sæson. Det er længe siden, vi har lavet en episode. Nu håber jeg, at I var glade for, at det endelig er tilbage. Husk selvfølgelig at smide et like på videoen, hvis I godt kunne lide den. Subscribe til kanalen, hvis I er ny. Og ellers så ses vi også bare i næste video.